Vi skal prøve at se nærmere på, hvordan man kan arbejde med en førsteordens differentialligning. Jeg tager udgangspunkt i den differentialligning, der står hernede. Og det vi mener med en førsteordens differentialligning, det er en differentialligning på den her form, dy, dx plus en eller anden funktion px gange med y, der er lige med en anden funktion q af x. Sådan her. Og det første, jeg skal bede jer om at gøre, det er at skrive, hvad er p af x? Skriv det i det her felt. Og hvad er q af x? Godt. Det får jeg lige et øjeblik til. Når vi skal prøve at hitte ud af, hvad der står her, så skal vi have taget den ligning, vi starter med, og have skrevet den på den her form herover. Så vi kan starte med at se, hvor mange af de her elementer kender vi. Dy dx, dy dx, det er, som vi gerne vil. Så har vi plus, og så en eller anden funktion px. Det kan lige skrives som nogle parenteser, gange y. Skal være lige med, og så et eller andet, der står herover. Og vi kan lige prøve at se på, hvad q af x skal være først. Fordi det eneste, der står tilbage herover, det er x i anden. Så det må være det, vi kalder q af x. Altså det er svaret herover. Så det er x i anden. Mens det, der skal stå på den her plads, der skal vi tænke os lidt mere om. Fordi der har vi et minus. Det vil vi gerne have lavet om til et plus. Og så flytter vi minuset ind i brøkken. Og så har vi et y. Den skal vi lige have flyttet ud, så den står her udenfor. Tager vi brøkken væk fra tælleren og ganger den på, så har den stadigvæk samme betydning. Det, der skal stå herinde, det er så minus 2 delt med x. Så minus 2 delt med x bliver svaret her. Godt. Når vi har fundet ud af, hvad p og q er, så kan vi finde en løsningsformel i bogen til ligninger på den her form. Og den introducerer en ny funktion, my af x, som er givet ved integralet af p af x med hensyn til dx. Og den skal vi lige prøve at se, om vi kan beregne. I kan lige prøve at give det et skud her, hvis I kan komme frem til noget. Så lad os prøve at se på beregningen for den her my af x. Så vi skriver my af x er lige med, og så integralet. Og så skal vi så bruge den funktion, vi havde fat i her. Så det er noget med minus 2 delt med x, integreret med hensyn til dx. Det kan vi skrive lidt om, sådan at vi tager minus 2 og flytter ud foran. Så har vi integralet 1 over x med hensyn til dx. Og det her integral, det skal man gerne kunne genkende. Sådan at man ved, at resultatet er ln til x. Og vi kan godt vælge at tage en konstant med her, men det er faktisk ikke nødvendigt for at finde den rigtige løsning, så det kan vi hoppe over. Så det er vores løsning til my af x, det er altså minus 2 naturlige logaritme til x. Godt. Så langt så godt. Og det næste skridt, vi skal have fat i, der skal jeg egentlig stadigvæk bruge den her q. Det er, så kan vi faktisk skrive den endelige løsning op, der hedder, at y af x er lige med. Og så skal vi have e opløftet minus my af x gange med et integral af e opløftet i my af x gange med q af x. Og så integreret med hensyn til dx. Så lad os prøve at fylde så meget ind i den her, som vi overhovedet kan i første omgang. Og jeg tager lige den her q af x med ned, sådan at vi ikke misser den. Det var x i anden, og vi havde my af x var lige med minus 2 ln til x. Godt. Så kan jeg nemlig komme herop til. Så lad os prøve at fylde nogle ting ind. Her har vi e opløftet i minus, og så har vi minus 2 ln til x. Gange med integralet e opløftet i minus 2
ln til x gange med qx, det var den her størrelse, x i anden, og så dx. Så langt så godt. Nu skal vi se, om vi kan få forsimplet det her lidt, og det kunne jeg faktisk godt tænke mig, at I lige prøver at hjælpe lidt med. Hvad kommer der til at stå på den her plads, når man har forsimplet det mest muligt? Og hvad kommer der til at stå på den her plads? Altså, hvad bliver e opløftet i minus 2 ln til x? Ja, og hvad bliver e opløftet i minus gange minus 2 ln til x? Skriv det her. Godt. Den måde, vi prøver at se på det på, det er, at e opløftet minus gange minus 2 ln til x, det er det samme som e opløftet i 2 ln til x. Og den her måde at skrive eksponenter på, det er det samme som e opløftet i ln til x gange 2, som er det samme som en parentes med e opløftet i ln til x, og så er det hele opløftet i 2. Og e opløftet i ln til x, det er x, så vi ender med x i anden. Og det var det, der skulle stå på den her plads. Og vi kan gøre næsten det samme for det, der står herover, hvor vi så bare har e opløftet minus 2 ln til x, som så bliver e opløftet i ln til x opløftet i minus 2, altså x opløftet i minus 2. Sådan der. Jeg glemte et total herover. Det beklager jeg. Nå. Så kan vi få forsimplet lidt mere på det her. Fordi så har vi x i anden her. Vi har et integral. Og så har vi x i minus i anden gange med x i anden. Det er x. Og det kan vi forsimple lidt på. Så vi ender med at have x i anden gange med et integral af 1. Det er x. Og så er vi næsten ved at være færdige. Lad os lige prøve at tag det sidste her. X i anden bestemmer vi. Og løser vi det her integral, så får vi x plus en eller anden konstant. Lad mig bare kalde den k. Og det er så faktisk vores løsning til den her y af x. Vi kan vælge lige at skrive den ud, sådan at vi får x i tredje plus k x i anden. Så langt så godt. Nu har vi en løsning til vores opgave, og det næste skridt, vi skal prøve at gøre nu, det er lige at tjekke, at den her løsning faktisk er den rigtige. Så hvis vi lige prøver at tage differentialligningen en gang i til, den vi startede med, så havde vi dy dx minus 2 gange y delt med x, skal være lige med x i anden. Så lad os prøve at tage den her løsning og sætte ind over i differentialligningen. Og det y af x, den kan vi lige få fyldt ind på pladsen her. Og så vil jeg også gerne have, at I prøver at beregne værdien af minus 2 y delt med x. Og skriver resultatet her. Og når vi har de to ting, så kan vi sætte den her over i ligningen. Det får jeg lige et øjeblik til. Dy af x, det udtryk er heroppe, vi skal have differentieret med hensyn til x. Så det er egentlig også y-mærke. Og differentierer vi x i tredje, så får vi 3x i anden. Og differentierer vi k gange x i anden, så får vi plus 2k gange x. Så det var det resultat, der skulle stå her. Og værdien hernede. Lad os lige prøve at se lidt nærmere på den. Vi siger minus 2 gange, og så når der står y, så skal vi indsætte udtrykket herover. Lige for at have styr på de rigtige fortegn og alt muligt, så sætter vi en parentes omkring. Så der har vi 3 x i, eller x i tredje, plus k gange x i anden. Og det skulle så deles med x. Vi kan fjerne parentesen herop, så har vi minus 2 x i tredje, minus 2k x i anden, og det hele delt med x. Og
beregner vi det her, jamen så har vi x i tredje delt med x, det giver x i anden, så vi har minus 2 x i anden. Og det skulle så være minus 2 gange k gange x, fordi vi har x i anden delt med x, så vi har minus 2 k x. Så langt så godt. Så det kan vi smide ind her. 2 x i anden minus 2 k x. Og de to udtryk her, dem kan vi så få indsat herovre. Og så må jeg se, om tingene går ud med hinanden. Så på den første plads, der har vi 3 x i anden plus 2 kx. Og så har vi plus, og den her størrelse minus 2y delt med x, altså det der stod her. Det bliver minus 2x i anden minus 2 k gange x skal være lige med x i anden, som vi henter heroppe fra. Og så kan jeg prøve at se, hvilke dele der går ud med hinanden. Vi har plus 2k gange x, og vi har minus 2k gange x. De går ud med hinanden. Så har vi 3x i anden minus 2x i anden, så det giver x i anden. Og det passer jo smukt med den x i anden, der står herover. Så vi kan se, at den løsning, vi har fundet, den får differentialligningen til at gå op. Så vi har fundet den rigtige løsning til differentialligningen.